Et dansk landshold, som mødte ind i Helsingør i søndags og fløj i chartret fly her til Belgien i går. Det vil sige, at man måtte lande i Maastricht og tage bus den sidste del af vejen. Imponerende opbakning, imponerende stemning til det land, der kvalificerede sig som det aller sidste til det forestående VM, og det gjorde de via en kamp mod Jamaica i den interkontinentale playoff, hvor man skulle helt ud i forlænget spilletid, og i minut nummer 100, for at DR Congo scorede til 1-0, og det endte også med at blive kampens resultat, og dermed ja, så kom de altså afsted til det VM, der begynder næste torsdag i Mexico, USA og Canada. Et lille kig på den danske opstilling. Philip Jørgensen får chancen i målet, og så bemærker vi også, at Andreas Christensen gør comeback i midterforsvaret. Interessant selskab i øvrigt af Oliver Provsgaard. Pierre Emil Højbjerg som sekser, Eriksen og Mathias Jensen som et offensivt selskab på den centrale midtbane. Og så bliver der fart over feltet fremme med Patrick Dorg og Rasmus Højlund. Og så er der altså landsholdsdebut til Adam Dagim, som altså lidt overraskende er røget ind blandt de første 11. Kampens dommer, han er fra Belgien. Lothar Deont, 32-årig FIFA-dommer, er sådan dømmer nede i Conference League-niveau, altså ikke en top dommer. Og det er Congo. Ja, vel er det et afrikansk hold, men 23 af de 26 spillere, som skal afsted til VM, de har altså fået deres fodboldopdragelse i Europa, fortrinsvis i Belgien og i Frankrig. Men også en håndfuld i England. Og selvom det spilles i Liège, så kan vi godt sige, at aftens hjemmehold også eksperimenterer en smule med deres startopstilling. Der er sådan en 3-4 spillere, som begynder ude på bænken, men der kan jo så ske mange ting i løbet af den her kamp, hvor der altså kan komme masser af indskiftninger undervejs. Og her har vi så det her Kongos opstilling meget stærkt til midterforsvar med Tuan Sebe og Mbemba. Og så er det også værd at bemærke, at Juan Vissa, mangeårig spiller under Thomas Frank, spiller som sådan en hængende angriber. Så bemærker vi også, at en anden af de store profiler på holdet, Aaron Wan-Bissaka, tager plads på bænken. Ja, men han har også lidt først for ganske få dage siden sluttet sig til truppen, det fortalte landstræner Sebastian Desabre i går på pressemødet. Der har været en strid mellem det kongolesiske fodboldforbund og Wan-Bissakas engelske arbejdsgiver West Ham United. Men nu skulle hele det her Kongos truppe altså være klar. Så mangler de jo så bare deres testkamp nummer 2, som Jesper Amter fortalte i vores optakt, at netop er blevet aflyst, fordi de ikke får tilladelse til at spille i Cadiz. De skulle have mødt Chile.
Opgøret sat i gang, og Danmark i hvide trøjer. Lang bold op her fra Philip Jørgensen. Mathias Jensen tager bolden godt til sig. Udmærket start for danskerne. Christian Eriksen. Skyd da! Alternativ forsvarsspil fra Kalulu. Joachim Mæhle. Oliver Provsgaard. Ja, der skulle Mæhle have fuldt sin første indskydelse og spillet ud på kanten til Dorgo. God bold i dybden. Det er lidt ufarligt i sidste omgang. Værd at bemærke også i den danske startopstilling, at Brian Riemer altså går med 3 nedrykkere fra den tyske Bundesliga. Wolfsburg, der er jo ikke klaret den afgørende skalp mod Paderborn. Det er lidt spektakulært. Ja, der også er det modsatte. Ja. Det er i hvert fald nogle fyre, der har brug for en opmuntring. Det var en fuldkommen traumatisk oplevelse at være Wolfsburg-spiller i den her sæson. Ikke mindst i den der sidste afgørende nedrykningskamp. Og ikke mindst for Joachim Mæhle, der blev udvist efter 14 minutter spil. Andreas Christensen og Rasmus Nissen Christensen. Vi kan jo så lige konstatere, man kan også se på billederne her, at DR Congo faktisk spiller med en forsvarskæde bestående af 5 spillere, og det handler givetvis om, at de får den sværeste VM-modstander allerede i første omgang, nemlig Portugal, der venter. Han spiller glimrende her fra start. Mathias Jensen. Rasmus Christensen. Eriksen. Og det er Congo, der har problemer med bare at clear bolden. Ja, det er da et yderst opmuntrende udlæg, fra den danske landshold har gået ind og taget dirigentstokken i kampen lige med det samme. Altså, der er ikke meget mismod over de første par minutter her. Og spændende forsvarskonstellation. Oliver Provsgaard som landstræner Brian Riemer. Helt åbenlyst, der er meget imponeret over. Spiller til daglig for Lazio, og så Andreas Christensen, der er savnet hver gang han ikke er her. Og de 2 opgør her, som Danmark altså spiller med få dages mellemrum i aften, det er Congo og søndag mod Ukraine. Ja, de skal altså bruges til at sætte sådan et mentalt aftryk frem mod de næste vigtige landskampe, som først kommer i efteråret, hvor Danmark skal spille Six Nations League-kampe og forsøger at forsvare positionen som A-nation. Dorgo. Han er lidt bidt i græstæppet lige, da han skal slå afleveringen. Jeg tænkte så, hvis han nu ikke var blevet skadet, da han var allerbedst for Manchester United, så kunne han måske have gjort den afgørende forskel nede i Prag. Bombardi. Bold op på Vissa. Han trækker dybt. Og fisker op bolden igen. Og kommer det første lille stik herfra. Det er Congo. Det kan man i hvert fald godt høre på stadion. Det er jo en munter spiller. Det viser, at det er jo også skønt at se ham, da nationalmelodien blev spillet. Han stod simpelthen og nød øjeblikket, som om han var kommet i himmeri. Og så må de også føle det, de her Congo, at de endelig er med ved en VM-slutrunde. Det er Arthur Masuaku.
der trækker over for at tage det her hjørnespark, og det er der en god grund til, at han har et fornuftigt venstreben. Bolden slår ud over mållinjen. Og modspark til Danmark. Og når man ser Visser løbe rundt, altså der er jo nogle danske bånd. Ikke mindst i skikkelse af Thomas Frank, men jo også Brian Riemer, som jo var assistent i Brentford. Lad os lige følge det danske kontraangreb her. Højlund der bliver sat i scene. Dorgo. Ikke noget. Og det ved vi allerede nu, fordi der ikke var til kampen her. Gode aktioner af Adam Dagim. Som faktisk var et individuelt lyspunkt i Wolfsburgs kolossale kollektive nedtur. Det spark på Rasmus Christensen. Kan hjemme, der lige går lidt hårdt til ham. Han virkede en lille bit smule anspændt i går, Brian Riemer. Ikke sådan med det verbale overskud, han normalt møder op med til et pressemøde. Nej, jeg er enig. Men det var også det første pressemøde efter, at Danmark kiksede VM-kvalifikationen, så et eller andet sted klædte det ham. Patrick Dorgo, der får en lille skrub. Ebola er jo blevet en kæmpe udfordring i DR Congo. Det præger landet voldsomt i øjeblikket. Og det var faktisk også ved at skabe alvorlige problemer for fodboldlandsholdet, der simpelthen måtte flytte deres træningslejre fra hjemlandet og her til Belgien for at komme i sådan en FIFA-karantæne. 3 uger, hvor man ikke har opholdt sig i landet. Og havde man ikke overholdt det, ja, så får man simpelthen ikke indrejsetilladelse til USA. Godt spillet, Mæle. Luki Mæle. Patrick Dorgo. Mathias Jensen. Mæle. Det er lige ved, der bliver glemmer den aflevering ind mod Rasmus Højlund. Ja, det er Congo, der er under pres. Lige for god ordens skyld, mens Christian Eriksen går så klar til at tage hjørnespark. Altså DBU, det danske fodboldforbund, har selvfølgelig afsøgt alle sikkerhedsforanstaltninger omkring det her med at møde det her Congo og Ebola. Altså hele det her Kongos trup spiller jo til daglig i Europa. Så har altså ikke været i hjemlandet. Visser med tilbage over i bolden. Presset af Patrick Dorgo. Kontramulighed. Bakambu. Godt defensivt arbejde af Christian Eriksen i første omgang i hvert fald. Halvfarlig aflevering i anden omgang. Men Congo har været under pres de første 10 minutter, men det er jo ikke et hold, der har for vane at lukke mange mål ind, når de spiller mod hold fra Afrika. Der har de faktisk kun fremvise noget, der minder om betondefensiv. Ja, i en af de seneste 10 landskampe har de lukket mere end 1 mål ind. 6 clean sheets. Det er meget fornuftigt.
Oliver Poulsgaard ser tilbage på en sæson, der har været meget, meget opmuntrende for ham. Det var et stort skifte fra Vejle til Lazio. Mathias Jensen genopstået på det danske landshold. Emil Højbjerg skifter over mod Rasmus Christensen. Den der halvfarlig, den her. Det er mangelfuld teknik af Rasmus Christensen. Bolden springer fra ham. Det er jo ikke nogen god tæmning. Derefter farligt spil. Og Christensen er jo også en af de danske spillere med allermest på spil. Efter det fatale røde kort i Glasgow mod Skotland. Fejl af Andreas Christensen. Og kommer så godt tilbage i anden omgang. Angrebsveteranen Bakambu tøver. Det er godt for Danmark, han ikke længere er særlig hurtig. Han lignede Andreas Christensen, det han er. En fodboldspiller, der kun har spillet ganske få minutter i det løbet af det sidste halve år. Mathias Jensen overtrumfet på fysik. Det er faktisk meget godt håndteret, Oliver Poulsgaard, fordi det er en ubehagelig bold. Jeg tror også, han står med en følelse af, om mon ikke Philip Jørgensen ville være kommet ud til den i første omgang. Patrick Dorbo kan løbe den her op. Og indløbet et par tunge afbud til denne landsholdssamling til Brian Riemer. Mikkel Damsgaard, den kom tidligt. Morten Hjulmand måtte melde fra efter at være mødt ind i lejren. Og også Gustav Isaksen. Ja, det er lidt irriterende. Det har været dejligt at have alle mand på dæk. Ja, så er der også kommet 3 karrierestop på landsholdet. Jannik Vestergaard, Christian Nørgaard og Kasper Schmeichel. Der er noget Chubank-bold ind imellem fra DR Congo. Christian Eriksen. Kæmpe aften for ham. Landskamp nummer 150. Ja, det er der ikke mange i international fodbold, der opnår. Men det er også en vigtig kamp for ham. Altså, han skal jo demonstrere international fodbold, der opnår. Det er, at han kan tilføre det danske landshold noget afgørende. Han er jo glædet ud på bænken under Brian Riemer. Godt presset af Dagim. Emil Højbjerg. Rasmus Christensen.
Danmark kombinerer, mens regnen tager til her i Liège. I den situation, der vidste der Gims slet ikke, hvad det var, han egentlig ville foretage sig. Vilsat får hjælp herovre fra Masuaku. Ja, nu signalerer den belgiske dommer komme i gang. Det er aftalt de to landstrænere imellem, at man spiller med de nye VM-regler, altså hvor dommeren simpelthen kan gå ind og sige, ved du hvad, kammerat, det der tog for lang tid, nu får Danmark bolden. Nu tæller han ned, den belgiske dommer. Og når han starter sin nedtælling, så er det fra 5 sekunder. Altså småfrispark. Andreas Christensen. Game. Ja. To hold med meget forskellige spillestile. Danmark, der angriber med mange berøringer og stor tålmodighed, og Congo, det er bare huhej vilde dyr, hver gang de erobrer bolden. Så er det afsted. Ja, hvor er Damsgaard? Han er skadet. Mere end nogen anden af ham, der har været anvendt som dåseåbner i situationer som dem her. Ja, med den frie rolle, hvor han kunne søge rundt og finde rum. Og så var det jo så Gusser Isaksen, der skulle køre mand modsat. Ja, jeg kan egentlig godt forstå Dorgus attitude. Hvorfor kunne du ikke tage imod den bold, Rasmus Højlund? Tidligere holdkammerater i Manchester United. Kongos bedste spiller med nummer 20, viser fra Newcastle. Mathias Jensen i sin første start på landsholdet siden marts 2024 mod Færøerne på Brøndby Stadion. Ja, det er da interessant med Mathias Jensen, for det virkede jo som en spiller, Brian Riemer ikke længere havde øje for, men man må jo så sige, at han har reageret med en meget kompetent sæson i Brentford i Premier League. Og derfor i hvert fald i første omgang kommet med i truppen igen. Så en personlig sejr for Mathias Jensen der. Personligt nederlag, at han brændte et af de danske straffespark i Prag.
Et professionelt frispark af Pierre Emil Højbjerg. Mæle sat i flere omgange. Kommer så godt tilbage. Et godt lille comeback i de indbyrdes udfordringer derovre fra Joachim Mæle, og så frisparket før fra Pierre Emil Højbjerg. Som kunne have indbagt den danske anfører et gult kort. Zabrady fra polske Wisła Łódź. Philip Jørgensen kommer sikkert ud. Det bliver interessant at følge, hvem der bliver den faste aftager for Kasper Schmeichel, for både Mads Hermansen og Philip Jørgensen har haft en udfordrende sæson. Jeg tror, det er helt oppe i luften. Så det er simpelthen et spørgsmål om, hvem der spiller bedst. Fra nu af, jeg tror, de er nogenlunde ligeværdige. Philip Jørgensen var altså ikke til rådighed, da Mads Hermansen fik de 2 kampe i marts. Og må ikke, det er Mads Hermansen, der står på søndag mod Ukraine. Ja, det vil undre mig, andet. Dum fejl af Oliver Provsgaard. Mutasami sammen med Mukau på den centrale midtbane hos DR Congo. Ja, det er ikke fordi Andreas Christensen har optrådt som en sikkerhedsnål de første 23 minutter. Nej, bestemt ikke. Det gjorde han så heller ikke, da han fik comeback for FC Barcelona. Han kom ind 20 minutter før tid mod Valencia. Da Barcelona førte med 1-0, og kampen endte 3-1 til de andre. Det er også en kamp nu, der er faldet i niveau. Altså mange tekniske fejl på begge sider. Og nu kunne det også være rart på et tidspunkt at se, hvad det her Kongos målmand egentlig kan. Det lignede offsides. Den kamp var selv. Philip Jørgensen kommer godt ud. Hvor fik vi da set, hvad... Han spillede en gang i Villarreal. Der var han eddernemme god. Vanvittig god, ja. 47 mål i 105 kampe. Ja, det er blevet lidt mere moderat, selvom han er tilbage i den spanske liga. Emil Højbjerg. Andreas Christensen. Og Rasmus Christensen. Emil Højbjerg. Godt indlæg herover. Var det faktisk ikke. Nej, det endte ikke sådan. Nej. Det ser faktisk ud som om, at Joachim Mæle og Dorgo lige løber i vejen for hinanden. Du kan godt høre, at jeg er ude og forsvare det indlæg, ikke? Jo. Og det er svært. Men altså, jeg håber da ikke, at der er afslutningsforbud på det danske hold. Jeg synes, der er flere af spillerne, der har haft nogle gode skudmuligheder fra kanten af feltet og ikke har udnyttet dem. Altså, det er også en rar følelse bare en gang imellem at få sparket på mål. A little bit.
Eriksen havde en chance lige som i kampens start. Eller i hvert fald en mulighed for at sætte en afslutning ind. Ja, de går hårdt til Rasmus Højlund på fysikken. Det kan blive ret vendt. Og nu er det også været rart, hvis Rasmus Christensen og Dagim fandt hinanden. Christensen er også vant til at spille med sin gode kammerat Gustav Isaksen, så det kræver måske noget tilvænning. Oliver Provsgaard fik debut mod Nordmakedonien i Parken. Og så sin anden landskamp. Ja, han har jo overhældet Lukas Høgsberg, fornemmer jeg. Det er tæt på at være en god bold. Men igen, nu kan det jo være det, at Høgsberg han spiller fra start mod Ukraine på søndag i Odense. Den får for meget. Nej, for han er hurtig. Og det gjorde den så også. Ja, men der er så jo igen to spillere, hvor vi må formode, at relationerne i det omfang, vi går rigtig meget op i den slags, de må være i orden, eftersom Dagim og Eriksen har spillet sammen i Wolfsburg i et år. Var det ikke David Nielsen, der gav ham debut i AGF, Dagim? Jo, det var så. Nå, han er ikke ret gammel. Yngste debutant i klubbens historie. Visa med fart. Visa holder farten, og nu er du nærmest på tværs af banen. Søger sig ind i feltet. Som lige nu, der er simpelthen tilskuer, der har en dommerfløjte med ind på banen. Pierre Emil Højbjerg, der lige forsøger at få kontakt til dommeren. Ja, det var bedre, Christensen. Og nu skal Danmark altså til at være farlig igen. Inden han har en afslutningsmulighed af de store. Bøj, den trækker han så forbi. Fra kort afstand, vi er vel inde på en 7-8 meter. Ja, det er lige præcis det ærgerlige billede af Adam Dagim, for det der har han simpelthen ikke lært endnu. Afslutningens kunst. Det der er jo fremragende specielt af Mathias Jensen, og det er jo en kæmpe stor chance, hvor han rammer jo simpelthen bolden helt forkert. Lækker detalje her. Fordi han er nemlig enormt hurtig og enormt fysisk stærk. Provsgaard, der ikke tager nogen chancer. Men han brænder alle sine chancer. Stort set. Han er uvidst i øvrigt, hvad han skal. Han er jo røget tilbage til Salzburg efter lejeopholdet i Wolfsburg. Der er ikke meget, der tyder på, at han skal blive der. Nej, det er egentlig super mærkeligt. Jeg synes, han virker som en klassisk Red Bull Salzburg-spiller. Jeg ved ikke, hvorfor de er blevet trætte af ham. Potentialet er da indiskutabelt.
Ja, det er jo egentlig Pierre Emil Højbjerg, der skal gå ned på den centrale position her, når Danmark bygger op med 3 spillere. Og det er ikke Christian Eriksen. Nej, den fart har han ikke, Rasmus Christensen. Og stikningen fra Højlund. Nej, men det er godt nok, han kommer derop, Christensen, fordi dybdeløbende skal jo komme fra de 2 kanter. Det er min væsentligste bekymring omkring den midtbane-trekant, som Brian Riemer har valgt. Kommer der nogen dybdeløb overhovedet? Mæhle. Ui, tager stolpen. Det er en glimrende afslutning med højre benet fra Joachim Mæhle. Liv i det danske angreb endnu. Nu får han advarsel Pierre Emil Højbjerg. Hvis han ikke gør det, så spiller vi ikke med fodboldregler i den her kamp. Så er det fordi, at det er un match amical, som der stod på skiltet. Det er en venskabskamp. Det er helt vildt, at han ikke får et gult kort. Han har lige lavet en tilsvarende forseelse, eller en forseelse af nogenlunde samme karakter mod netop Visa. Fremragende afslutning fra Joachim. Det kunne jeg godt have ondt ham. En succesoplevelse ovenpå det, vi bedst roligt kan kalde en meget svær tid med personlige trusler og alverdens ting efter det røde kort, der var stærkt medvirkende til at sende Wolfsburg ned i den næstbedste række i Tyskland. Jeg er ked af, at det hedder testkampe i dag. Jeg kan godt lide det der udtryk, venskabskampe. Mokau. Der tog håndhjælp, dansk frispark. En dansk startopstilling, som jo ikke indeholder en af de spillere, der har haft størst succes hos sit klubhold i denne sæson, nemlig Victor Froholt. Han er så omvendt også den dansker, der har spillet flest fodboldkampe i den forgangne sæson. Godt Provsgaard. Rasmus Christensen. Ja, der tænker jeg da skyd, Dagim. Du er på kanten af feltet, du har lige afdriblet en modstander. Eriksen. Ja, lige præcis. Lige præcis ligesom Joachim Mæhle. Nu er det anden gang, at en par siger, at han bliver voldsomt udfordret af et spark for distancen. Der er danskere på stadion, udover os. Det er Kongo mener ikke, at der er hjørnespark. Nej, Sebastian Desabre, den franske træner hos det her Kongo, lige hen ved fjerdommeren og diskuterer lidt. Jens, Patrick Dorgo. Dalolo. Det er Kongo. Ja, Johan Visser, han bliver godt og grundigt jordet, hver gang han har bolden. I det omfang, de danske spillere kan fange ham.
Ja, lidt fornuftig boldbesiddelse fra det her Congo. Men ikke mange fremadrettede afleveringer, så sker der måske noget her. Dansk indkast. De hed jo ikke DR Congo, sidst de var part ved et verdensmesterskab. Nej, og det kan jeg huske. For jeg er 60 år gammel. Det var i 1974. Der var jeg 3. Der hed de Zaire. Og fik noget så læsterlig klø. Jeg var den eneste afrikanske repræsentant ved den slut-VM-slutrunden dengang. Der var kun 16 hold med. Tabte blandt andet 9-0 til det, der hed Jugoslavien dengang. Og blev herostratisk berømt for... Der var en situation med et indirekte frispark, hvor der var en af deres spillere, der var spurtet hen til bolden og indkasserede et gult kort. Så der er en VM-historie bag det her Congo. Emil Højbjerg. Han er presset, men rammer den faktisk ganske fornuftigt. Det er Bakambu, der er trukket helt tilbage i de defensive rækker. Det har da været farligt hver gang, at danskerne har trykket af for distancen. Godt løst af Provsgaard. Provsgaard har været bedre i det defensive arbejde end i det offensive. Den vinder Mæle tilbage. Patrick Dorgo overtager. 5 minutter til pause. Christian Eriksen er ikke rigtig kommet til afslutning. Jeg er sikker på bolden, Mathias Jensen. Det skal han have. Ikke noget frispark til Dorgo. Det så sådan ud. Omstillingsmulighed. Og Tosami. Bolden videre ud til Bakambu. Ja, det er en god aktion af Joachim Mæhle, der også kommer i et voldsomt tilbageløb. Så ender han alligevel med at indkassere et gult kort. De kan slet ikke fange Johan Wieser. Første halvlejs dygtigste spiller. Philip Jørgensen. Det er også usikkert, hvad der skal ske med ham. Han skal vel ud og finde en klub, hvor han også får noget fast spilletid. Ja, det er jo det her dilemma, når man spiller i så stor en klub, som han gør, nemlig Chelsea. Om det er nok bare sådan at være en del af en trup og spille det, der bliver til overs. Lige efter lidt overvejelse, så vælger Congos landstræner at applaudere det her mislykkede frispark. Ja, og det er jo også et spørgsmål om, hvor meget tror Chelsea på Philip Jørgensen. Altså, han havde jo en traumatisk aften, da
Chelsea blev gennembanket af Olympique Marseille. Eller var ikke Olympique Marseille, Paris. Dem, der er rigtig gode i Frankrig. Paris Saint-Germain i Champions League. Og det var faktisk grimt at opleve. Han kostede et par mål, og til sidst så en af Chelseas bedste spillere, argentinske Enzo Fernandes, som med sådan en håndbevægelse ligesom indikerede, at kan du slet ingenting. Det må have været en hård aften for Jørgensen. Det er Congo, der har fat i den lange ende lige nu. Ja, de er først på det hele nu. Så kommer Rasmus Højlund. Så prik til den, Højlund, og løb alt, hvad du kan. Han er helt alene, Rasmus Højlund. Ja, det var en umulig mission. Men samlet set har det været ganske jævnbyrdigt. Kæmpe chance til begge hold. Og et stolpeskud fra Danmark. Sådan lige på falderæbet, der første halvleg skal lige forsøge at placere det her Congo på det afrikanske fodboldkontinent. Så er der jo ligesom 10 store fodboldnationer i Afrika, og der kan man sige, at det er Congo nummer 11. Så de er historisk set langt fra at være lige så stærke som de vestafrikanske lande. Elfenbenskysten, Ghana, Cameroon, og heller ikke som de nordafrikanske stormagter, Egypten, Marokko og Algeriet. Ja, der var der sådan en grafik, der ikke gik helt korrekt, fordi der er simpelthen fløjtet til pause et halvt minut. Ja, det er alligevel specielt. Altså, enten så er der noget galt med uret, eller også er der noget galt med Lothar de Hond. Det er da helt galt. Der står 0-0. Det kan han ikke ændre på, den belgiske dommer. Og vi er på vej til pause her i Liège, og inden vi kommer tilbage med analyse på opgøret her. Jeg så op der lige ind på sporttv2.dk og læs mere om de mange nye VM-regler, der træder i kraft, når det går løs med slutrunden om et par uger. Og der er et par varebeføjelser, der ikke behager en, der sidder meget tæt på mig, nemlig Morten Brun. Hvad det er, læs det på sporttv2.dk på gensyn. Landskampen blev præsenteret sammen med Erbsok Sletbæk Sikkerhedssko hos Stark og Mini Cruises til Oslo hos Go Nordic Cruise Line. Ej, skat, vi har slet ikke taget højde for genhusning. Men så kan vi bare bo heroppe. Men så er du fanget. Du må ikke gå på gulvene. Det kan vi ikke. Hvor har du tænkt, at vi skal bo? Hvor har du tænkt, at vi skal bo? Hej, skattepasser! Mormor har bagt muffins. De bedste år præsenteres sammen med Hello Fresh. Og Ama, perfekt til madlavning. Vi drukner i rod er tilbage. De skal have farver. Du har den bedste energi. Det smitter bare.